jeg opdagede, da jeg startede i Tuba, at jeg har fuldstændig samme ansvarsfølelse over for min mor, som jeg har over for mine to små børn. Og det har jeg jo aldrig vidst, egentlig. Jeg har altid godt vidst, at jeg havde følt et stort ansvar, men jeg har aldrig tænkt det som, at det ikke var normalt. Jeg hedder Lena Lunde, og jeg er 31 år gammel. Jeg bor i Kolding. Min mor har nok altid drukket lidt for meget, altid brugt alkohol sådan, hvis man lige er lidt nervøs, eller så tager man lige en lille en. Og i starten af mit liv, der husker jeg ikke sådan, at der bliver drukket. Men jeg husker mange nætter, hvor jeg ligger om aftenen, og jeg kan huske, at jeg ligger alene, og jeg kan huske, at jeg ligger og vælter ud af sengen sådan. Bunk, så falder man ned, ikke? Fordi at jeg ville have, at min mor hun skulle komme ind. Hun drikker rødvin i sådan nogle kaffekopper. For så tror jeg, det er kaffe. Og hun hiver mig med ud på WC, hvor hun prøver at... Hun har forstoppelse i maven, og det er derfor, hendes mave svulmer op. Så det er ikke, fordi hun er gravid uden for livmoderen, som hun tror i hendes syge hjerne. Og hun prøver at forklare mig, at jeg kan jo se og fortæller mig, hvor farligt det er, at man dør af det. Og jeg kan huske, at jeg var så bange, altså. Og så kommer Falk-folkene, og de her unge par, de står stadig ved os, og de kan ikke rigtig styre mig, de kan ikke rigtig styre min mor. Og Falk-folkene, de tager så min mor med magt, kan jeg huske, for at få ro på hende, og de kunne ikke styre hende. Hun var helt vildt stærk, og hun stillede sig op inde i den der ambulance og stod bare. Og de fik hende til sidst ned, og jeg kan huske, jeg sad inde i den ambulance, og jeg var helt i chok, fordi jeg troede sådan, okay, nu kom de, og så skete der vel noget. Eller så kom der styr på tingene, men det følte jeg ikke, der kom. Og så lige pludselig, så stod vi der og skulle lave livshistorie i et pædagogisk forløb. Og så kom jeg lidt til korte. Min mor var også meget presset på det her tidspunkt. Så der kunne jeg mærke, at jeg havde så mange katastrofetanker hele tiden i mit hoved. Og jeg havde bare brug for hjælp. Det kunne jeg mærke, nu måtte jeg gøre noget. Et, det er, at man er barn af alkoholiker. Altså, det er jo ikke bare sådan, når man så bliver voksen, så holder alle problemerne op, og så har man et helt normalt liv. Og der har Tuba virkelig hjulpet mig med. Jeg har altid troet, at hvis jeg bare gjorde en hel masse, så skulle vi nok få det godt. Ikke? Så kunne jeg redde hele verden. Eller ikke hele verden, jeg ville bare gerne redde min familie. Jeg havde ikke overlevet uden Tuba. Det havde jeg ikke. Da jeg stod i mit livs krise og har haft brug for kriseterapi til at takle dødsangst, katastrofetanker, hvis Tuba ikke havde været der, og jeg gik også ved en anden psykolog, men i Tuba der kommer de ind, og de kan bare lige sætte en finger på alle de ting, som man tror, man er den eneste, der går og slås med. Jeg bliver lettet, når de voksne går. Altså, det må også vise, at et eller andet sted, så stoler jeg mere på mig selv, end jeg stoler på de voksne, der er omkring mig. Og det er jo noget, som der har, føler jeg, det har hæmmet mig meget, altså. Fordi hvor jeg kunne have fokuseret 100% på mit studie, min uddannelse og min ungdom måske, så har man altid haft
altså selvom de har været langt væk, mine forældre, så, så sidder de ja, lige på skulderen. Jeg synes, det var dybt forfærdeligt, og jeg synes, det var dybt uretfærdigt, og jeg synes, det var snyd, og jeg blev misundelig og jaloux og havde alle mulige grimme følelser for alle de andre helt almindelige mennesker, som har et helt normalt lille liv. Men jeg synes, efter jeg er blevet voksen, der har jeg jo haft det sådan. Der kan jeg sagtens se på min opvækst, og synes, at det er måske ingen fordel, men jeg kan godt lide den, jeg er. Altså, jeg kan godt lide, at jeg bliver ikke væltet af kærestesorg, jeg bliver ikke væltet over, at jeg skal til eksamen, eller til en køreprøve, eller jeg kan holde hovedet koldt i pressede situationer, og jeg er meget modig. Altså, der skal meget til sådan, for jeg bliver, det tør jeg ikke. Altså, fordi at, altså, hvad er det værste, der kan ske? Folk kan ikke lide en, det kan de vel i forvejen ikke. De dømmer jo alligevel.